Tidligere på RC. For helvede, min bacon falder fra hinanden. Nå, så. Hvorfor sidder den ikke? Fordi du ikke er tændt. Nå ja. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Quiz, bringer en ny episode af kendte YouTubers showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Albert Dyrlunds nye musikvideo Tøffelhelt. Musikvideoen den starter selvfølgelig ud med en hund, fordi alle ved jo, at hunden er mere værd end Albert Dyrlund. Ej, jeg tager pis på dig, Albert. Nej, jeg gør ikke. Jeg vidste forresten ikke, hvad en tøffelhelt var, så jeg googlede det selvfølgelig. Men jeg kom til at søge efter trøffelhelt og fik nogle lidt andre Google-resultater. Der findes faktisk en restaurant, der hedder Trøffelhelt, hvor man kan få træretters menuer. Det er sikkert bare trøffel til forret, trøffel til hovedret og trøffel til dessert. Men Albert, lærer du alle dine sange, de er mega ringe? Altså selv din seer begyndte at ignorere dig. Jeg vil forresten gerne lige tilføje, at den mand der, han skal lige lovligt begynde at tage sig sammen. Fordi det kan fandme ikke passe, at hans kæreste må have lov at køre en Albert Dyrlund-video i baggrunden. Der er forresten noget, der har slået mig i den her video. Ham mand der, han er interesseret på Albert i Tinder, og Albert han creeper op bag ham i videoen. Vil det sige, at Albert er cement nu, eller hvad? Jamen det forklarer jo A på hans trøje, at det står for analt. En anden ting, hvad fanden laver Julia Kobia i videoen? Er de ude på at skabe en ny kategori til Guldtuben 2018, årets værste collab? Har du ikke vundet nok priser i forvejen, Albert? Skab nye kategorier for at få flere priser. Ej, jeg tror ikke, det er Julia Kobia. Fordi prøv lige at se hende der dame med pelsen der. Havde Julia Kobia været med i den video der, ikke? Som er veganer. Så var den kvinde med pelsen blevet gennemtæsket til hun blød, mand. Nu er det jeg ikke vidste, hvad en tøffelhelt var. Hvordan er man ellers en tøffelhelt, Albert? Ridning er du begyndt at gå til. Åh ja, altså, min kæreste er begyndt til ridning, hvis du ved, hvad jeg mener. En anden ting, skal man ikke være 18 for at drikke? Albert er 19! Albert er net, hold din kæft. Men Albert, det er sgu fedt, at du har så mange med i videoen. Men jeg tror du ikke på, at der er nogen af dem, der kan lide videoen. De er der sgu bare for at blive fame, Albert. Det var alt for denne gang, drenger Per. Jeg håber virkelig, videoen gav godt grin. Og hvis den gjorde, så kan I vise det ved at give videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Jeg kan ikke fatte, jeg søgte efter trøffelhelt. Jeg vil gerne have en trøffel. Emma, skrub ud af min video for satan. Wow.